Det er jo et kup. Det er i hvert fald et kup, hvis man bor i København. Hej med jer, og rigtig hjertelig velkommen til den her video. I dag skal vi noget lidt særligt. Jeg er lige kommet hjem fra Sverige, og lige om lidt, så skal jeg altså køre ud og hente Simon. Og så skal vi ud... Er der en flue? Vi skal ud og kigge på hus. Det skal vi i samarbejde med Danbolig, som også har sponsoreret den her video. Skal du med og kigge på hus? Skal du med? Ja, det var godt. Så venter vi på Simon her ved togstationen. Og jeg glæder mig så meget til at se, hvad han siger. Glæder du dig også meget til? Nej, kom herover. Hej. Hvad skal vi? Og Martha er med på tur også. Martha er med? Jamen, vi skal noget ret spændende. Ja. Hvad er det? Det er faktisk første gang, vi prøver det sammen, dig og mig. Nå, skal vi? Nej! Nej. Skal vi ud og bunkejump? Nej. Springe faldskærm? Nej, ikke så vildt, men så vildt. På en anden måde ret vildt. På en anden måde ret vildt. Okay, nu siger jeg det. Ja. Vi skal ud til på hus. Vi skal ud og kigge på hus. Ja. Ja. Spændende. Ja. På Amager. På Amager? Ja. Det tror jeg, det hedder ude i Tårnby, Kastrup, ikke? Så det sådan skal jeg køre. Hvad er det for et hus? Det er et rækkehus. Det er helt nyt. Og så ingen har nogensinde boet der? Ingen har nogensinde boet der. Vi kunne blive de første. Ja. Nå. Og efter sigende, så skulle der være dejligt og børnevenligt og alt muligt godt. Og så tænker jeg bare, at jeg tror, der er ret fin natur og sådan noget derude. Ja. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg har ikke bevæget mig så meget i Kastrup. Eller på Amager i det hele taget. Nej. Men det skulle der være. Okay. Og så er det altså bare nogle lidt andre priser, end dem, der er herinde i København. Skal vi være jyske og prutte om prisen? Ja. Godt. Det synes jeg. Det er faktisk sådan, de har faktisk allerede selv pruttet om prisen. Nå. Og det synes jeg er mega sejt. De siger, hvis man køber et hus inden 1. maj, så betaler de hele første års institutionsplads for et børn. Og det er, vil jeg bare lige sige, mange penge. Altså mange penge om måneden, man sparer der. Ja. Eller i og med, at det er nybyg, så kan man jo være alle vennerne, der flytter sammen. Ja. Der er mange muligheder, tænker jeg. Ej, det kunne være hyggeligt. Ja. Så inviterer vi alle, vi kender. Ja, til at købe et hus ved siden af os. Ja, god idé. Nu nærmer vi os altså Rådhuspladsen i København. Og i den anledning, så har jeg sådan noget tidtænding her, som jeg tænder nu. Så kan vi se, hvor lang tid det tager at komme ud til Kirsebærhaven. Se, der er Rådhuset. Jeg tror, det er det herinde. Ja. Og prøv lige at se. 12 minutter og 48 sekunder. Amen. Prøv nu lige at se. Et sindssygt lysindfald. Der er her i entréen. Fordi der er sådan lidt heroppe. Er det ikke vildt? Nu går vi op. Vi går op. Ja. Yes. Prøv at se. Noget større. Kunne du ikke godt se mig lige Slæng dig der. smide mig i seng? Jo. Okay, nu tror jeg, vi skal. Så blev der lummer stemning. Ja, så bliver det altså lige lidt for lummert. Nu går vi ned. Nu går vi ned. Så er der lige en lille fin detalje, man måske lige skal se. Ja, jeg vil egentlig vise den nedefra. Okay. Jeg viser jer detaljen nedefra. Det er jo ikke, har du tænkt over, hvor grimme sådan nogle hundeposer der de egentlig er? Så Men det er fordi, vi er meget ansvarlige hundeejere, der selvfølgelig altid samler lorten op efter os. Ja. Det går til meget til. Nå, nu er vi kommet til køkkenet. Det skal I lige se selv her. Prøv lige at se. Fin spiseplads, og der kunne altså godt være et lidt større bord. Og et køkken med masser af plads. Og der strømmer lys ind. Jeg ved, om man kan fornemme det både herfra og fra det der ovenløbsvindue deroppe. Og udefra her. Med gulv til loftvinduer. Masser af køkkenskabe. Og så er der sådan en
halv væg her, hvor man så kommer ind i dagligstuen, som har detaljen. Ja. På en skala fra 1 til 10, hvor fint synes du så den detalje er? Den synes jeg egentlig er ret fin. Den giver sådan ligesom noget luft i rummet, man ikke har regnet med. Ja, jeg synes også, det er virkelig fint. Ja, og det gør, at man kan så kan man lige kigge op til børnene her. Hvor meget med kiddos? Så kan jeg stå herude i køkkenet, eller det er måske dig. Italiensk mamma, der lige tager lige hovedet rundt. Italiensk mamma, simpelthen. Jens og Peter, der er mad! Ikke? Undskyld, Martha. Ja, Martha bliver helt bare. Ej, jeg synes, det er fint. Ja, det er det. Og det er godt udnyttet. Altså virkelig godt udnyttet. Men det bedste ved det hele, det har vi jo slet ikke snakket om. Det er prisen. Ja. Vi spurgte lige ejendomsmæleren, som har været så sød at vise sig rundt. Ja. Hvad koster det? Skal jeg svare, eller vil du svare? 4,595. Ja. Østholdet har vundet. Østholdet? Okay. Ja. Det var mig. Ja, det er Sønderjyden. Ja. Sydholdet. Sydholdet vinder 4.595.000 for et rækkehus. Tæt på skoler, rimelig tæt på metro, ikke så langt fra vandet. Tæt på Fields. Tæt på en superbrus og en Netto. Tæt på Tårnby Torv, hvor der er, ja, det der. Ja, lige præcis. Vi skulle være blevet ejendomsmælere. Det havde vi solgt godt. Okay, men skal vi lige sætte os? Så var der var på min sofa. Kun hvis du holder hen. Ja, vi holder hen. Det er jo ikke vores sofa. Nej. Du vil hellere opføre os pænt. Ja. Synes du, vi skal købe det? Jeg synes vi lige skal se kvarteret. Ja. Som vi jo... Men altså, jeg synes, det er et rigtig godt bud på noget, vi godt kunne købe. En dag. Når vi bliver helt boligklar. Altså ejerboligklar. Ja. Jeg synes i hvert fald, det er vildt, at man kan få noget 13 minutter væk fra Rådhuspladsen. I bil. Ja. Til 4,6 millioner. Ja. Og vi glemte også en anden god ting, som vi fik at vide. Hvad er det? Skatten er billigere herude i København. Der er billigere skat? På alle mulige måder. Og altså, prøv at se, Martha, hun slapper fuldstændig af herude. Ja. Hun falder snart i søvn. Ja. Det er fint. Der kommer til at være, hvad var det nu? Det var 48 boliger herude. Ja, hvor noget af det er lejlighed. Og noget af det rækkehus. Ja. Der bliver en lille legeplads etableret. Lige nu er udendørsarealerne, de er ikke så hyggelige her. Nej. Rækkehusene er vildt flotte, men udendørsarealerne er ikke så hyggelige, men det bliver det. Der inden for det næste halve år, ja. Grønt og etableret legeplads. Og så tænker jeg bare, så kunne jeg godt se, at man kunne have børnene, der bare rent ind og ud her. Og... Ja, det der med, at man kan åbne en dør. Og så, altså lige ved den her, der har vi vores terrasse ude. Lige på den anden side, der er der en, hvad hedder det... Så kan man sidde her og glo ud på sine børn. Eller gå, altså nu skinner solen jo, så kunne man jo gå ud og sætte sig. Ja, man kan grille derude. Jeg tror heller ikke, mine børn gider nok ikke at lege herude. Nej, men de kan lege over på græsset derovre ved siden af. Ja, nu skal jeg lige have dem her af. Vi har jo selvfølgelig sådan nogle blå futter på, ligesom de har i Hammerslag. Ja. Men altså, man kunne godt sidde lige her, ikke? Og nyde solen. Og have det rart. Så får man jo et skur med os. Altså får man... Altså, skur? Man skal ikke... Det er noget, jøden kan forstå. Der er et skur. Ja, det skal man ikke kæmpe sig. Nej. Men altså, I kan godt se her, at det er jo ikke super hyggeligt det her lige nu. Men altså, der er plantet bøgehække ved alle. Og så kommer der lige hernede nu. Skynder mig lige at vise det. Hernede, hvor der er nogen, der er ved at arbejde lige nu. Her. Lige der. Der kommer der legeplads. Og så er parkeringspladserne lige derude. Det er sgu da nemt, hva'? Så kan børnene blive venner med alle de andre børn her. Og så kan de bare løbe derned og lege. Og så når de bliver lidt ældre, så kan de gå deroppe bagved, hvor Simon står nu og ryge hemmelige cigaretter, eller hvad man gør. Eller få deres første kys. Nej, kun første kys. Hej Martha, skal du også have et lille kys? Ja, kys. Det er hyggeligt, hva'? Er du med ud at se hus? Skal vi købe et hus til dig? Ja, jeg synes... Altså Martha siger ja tak. Ja, så synes jeg, altså hvis hunden siger ja, så får vi bare 4,5 millioner. Så. Det er for sindssygt det her sted.
Og der er så mange flotte detaljer, som gør, at det ikke bliver sådan helt arkitektonisk kedeligt.